Godmorgen alle sammen og velkommen til den her video. I dag der har jeg endnu en vlog i ærmet til jer. Jeg har ikke helt mange planer i dag, men jeg har alligevel nogle få. Jeg skal i hvert fald have arbejdet lidt, svaret på nogle mails, redigeret lidt på en video, så I kan komme lidt behind the scenes på alt mit arbejde. Så skal jeg i hvert fald også træne og i bad. Men jeg tænker, nu skal vi enten have en kop kaffe eller noget morgenmad, før vi går i gang med noget træning. Godmorgen. Du skal ikke sove igen, ne? Nå, nu finder vi noget morgenmad. Kom, 3, 2, 1, nu! Ja. Nå, I var kommet. Nå, I var. Tak, tak. Det ligner en trold. Du ligner den der. Planen er, at vi lige om lidt træner. Du ved, hastpiller. Vi er klar til en omgang træning, og vi... Yeah! Woohoo! Vi laver ret ofte en 30 minutters træning, og det er meget den samme video, vi laver. Jeg vil lige have den linket ned i beskrivelsen. Det er sådan en 30 minutters cardio workout, men det ikke er så meget hoppende. Men ja, den skal vi i gang med nu. Woo! Punching with your other eye. Might as well say it's more than... Hands behind your ears. Exercise. Knees on the floor. Keep one leg behind you as high as possible. Two. Så blev vi færdige med vores 30 minutters træning, og jeg sveder som en sindssyg. Mens jeg lige køler af, så tænker jeg lige at fortælle lidt om nogle produkter, jeg har fået hjem. Fordi der er nemlig mange af jer, der har spurgt omkring, hvilke produkter jeg bruger til mit hår osv. Og nogle af mine absolut favoritprodukter til håret, det er Maui Moisture Hair Care. Jeg har brugt deres produkter i mange, mange måneder nu, og jeg har fået... Ej, godt klaret, Mika. Det seje ved de her Maui-produkter er især, at hovedingrediensen af deres produkter er aloe vera juice. Cirka 65% af almindelig shampoo består nemlig af kemisk behandlet vand, og det har Maui Moisture så skiftet ud med det her aloe vera juice. Det her aloe vera, det både fugter, renser og beskytter håret. Der er faktisk også kokosvand i, som også er super, super plejende og fugtende. Det var sådan lidt overordnet omkring Maui Moisture, og så har jeg altså fået de her hjem i deres serie, som hedder Shea Butter, som er en ekstra fugtgivende serie, de har lavet. Shea Butter-serien, den er især til tørt og ødelagt hår, hvilket man godt lidt kan sige, at mit er, fordi jeg får det ofte farvet. Først og fremmest så har vi deres Shea Butter Shampoo, og den er super, super lækker, den her. Man behøver ikke særlig meget produkt, og det skummer super dejligt i håret. Og den bruger jeg selvfølgelig bare hver gang, jeg vasker mit hår, hvilket er cirka hver anden til tredje dag. Hårkur plejer jeg sådan at bruge en gang hver uge eller hver halvanden uge. Og så de andre gange, jeg går i bad, bruger jeg så deres conditioner. Men man kan også både lade hårkuren og den her balsam sidde lidt ekstra tid, så det ligesom går ind og fugtgør og blødgør på en anden måde, end bare lige, hvis man skyller derude lige bagefter. Mit hår har jeg i hvert fald brug for en hårkur i dag, så mens jeg bare barberer ben, så har jeg den bare siddende i cirka 5 minutter, og så skyller jeg det så ud. Man kan også bruge den som sådan en leave-in hårkur, hvor den måske sidder i håret en natten over. Jeg har i hvert fald brugt Maui Moisture i badet i rigtig lang tid nu, og jeg elsker deres produkter. Og hvis I synes, at de her produkter lyder som noget for jer, så har jeg også lige et link ned i beskrivelsen. Og så har jeg faktisk også en konkurrence kørende ind på min Instagram lige nu, hvor 10 heldige af jer kan vinde sådan et her sæt her. Så smut lige ind og deltag. Så har vi lige fået lavet noget frokost her. Okay. Vi har en leverpostejsmad med sky, ost, Philadelphia med hamburger på. Alt sammen lavet af Jasmin, Desiree, Lynn, Schultz. Kan du prøve her? Jeg filmer ikke. Prøv her. Det er en tysk serie. Nå, det var det, jeg skulle lægge mærke til, at de snakkede tysk. Nå, hørte du ikke det? Den lagde mærke til, at de sagde. Nå, prøv her. Det er meget smagt til. Vi har været i bad, og det var skønner. Det var virkelig tiltrængt. Og jeg har vundet mere op. Vi vil se et eller andet på tv'et nu. Og så tror jeg, vi skal arbejde lidt. Klokken er 1 nu. Yeah, man. Nu skal vi så til at tage nogle billeder med de her produkter, som jeg også viste tidligere i dag, til det Instagram-opslag, jeg skal lave. Så jeg tænkte bare, at det kunne måske være lidt sjovt at se sådan lidt behind the scenes. Mika har nok gjort kameraet klar her, så lad os komme udenfor. Jeg tror måske, jeg har en idé om at tage et billede op mod himlen på en eller anden sej måde, men jeg ved ikke helt, om det kan lade sig gøre. Den her vej er der meget nemt. Vi fik
taget nogle billeder, og jeg har lige siddet og redigeret lidt, og de kan lige komme op på skærmen her. I hvert fald de to billeder, jeg endte med at bruge. I kan jo også bare gå ind på min Instagram og deltage i den konkurrence, der er de to billeder også. Mika, han har lagt sig her bag mig. Han har lige ligget lidt og sovet på min skød, mens jeg har redigeret. Og jeg tror lige, jeg tager en minilur med ham, og så bagefter, jeg måske har haft en lur på 15 minutter. Jeg tror lige, jeg sætter mig ind og redigerer lidt og svarer på nogle mails og sådan noget. Du er en sød mus, du. Simpelthen. Er du stolt af, at en sød mus? Ja. Yeah. Den her pude er altså aldrig god. Det var mega hård pude, det her. Nå, vi ses om 10-15 minutter. Nu sidder jeg altså inde på kontoret. Mika, han ligger stadig inde i sofaen og sover lidt. Det er så cute, seriøst. Hvis du har en kæreste, som nogle gange falder i søvn, det er det mest cute at se på den person sove. Men jeg tænkte, at jeg nok også hellere måtte komme lidt videre med arbejde, fordi jeg føler lidt, at vi har haft en lidt sløv dag i forhold til, hvad jeg havde troet, vi skulle have i hvert fald. Men det er også virkelig okay nogle gange bare at have en lidt sløvere dag. Det har man altså også bare brug for. Og jeg er heller ikke sådan vildt travlt med noget sådan lige nu, udover jeg lige skulle have filmet. Jeg har taget nogle billeder der, og så skal jeg lige have redigeret lidt nu her og svaret på nogle mails. Men vi har haft virkelig meget at se til, ikke nødvendigvis kun arbejde, men også mange studentergilder. Jeg blev HF-student sidste år, hvilket var en 2-årig uddannelse. Alle mine venner, som har gået på SDX, som er 3-årige, de er ligesom blevet færdige i år. Så jeg har været til rigtig mange studentergilder, og vi har så været med til en del af dem. Og så er det så også ved at dulme ned, og så har vi også lidt mere tid til arbejde. Der har ikke kommet så meget op på min kanal, jeg ved ikke, om I helt har kunne fornemme det. Men der har lige været en periode, hvor der ikke har været en video op på min kanal i 2 uger. Det er ikke så godt. Men det har også været okay, fordi der har været så meget. Jeg har lavet mig en kop kaffe, og så skal vi lige have ordnet nogle ting nu. Nu har jeg lige siddet og redigeret i nogle timer. Det er en video, hvor at Mika og jeg, vi kommer til Bornholm og overrasker min mor på hendes fødselsdag. Så den er super hyggelig. Jeg sidder og ler og smiler, mens jeg redigerer den, fordi det er bare hyggeligt at se. Åh, jeg er så lidt ristet. Jeg tror stadig, Mika ligger og sover. Skal vi lige ind og se til ham? Han ligger bare stadig der. Men du er stadig nuttet. Okay. Skal du til at arbejde? Jeg tror faktisk gerne, at jeg lige vil lave noget kreativt nu her. Jeg har nemlig en masse tøj, jeg gerne vil klippe lidt i og sådan noget. Jeg ville faktisk ønske, at jeg havde en symaskine lige nu. Fordi jeg kunne også godt tænke mig at sy i det, men det har jeg jo ikke. Så jeg klipper bare. Mika er opstået fra de døde, og jeg har fundet det tøj frem, som jeg gerne vil klippe lidt i. Det bliver sjovt, det her. Jeg har sådan 3 t-shirt, 2 par bukser og en sweatshirt. Jeg tænker lige, at vi kan starte med den her gule sweatshirt. Jeg vil nemlig gerne have den cropped lidt. Som I kan fornemme, så kan jeg godt lide pastelfarver. Vi prøver lige at tage den her først. Så fik jeg lige klippet det første item her. Lavet sådan en lille cropped sweatshirt. Så har jeg lige 3 forskellige t-shirts, jeg lige prøver at croppe lidt. Jeg kan godt lide croppet ting. Så fik jeg også lige croppet de 3 t-shirts her, og I kan lige se nogle flotte klip af dem. Du tabte den gulerød. I kan lige se nogle flotte klip af dem her. Så tænker jeg egentlig bare lige, at vi cropper de sidste 2 ting, eller gør de her 2 bukser til shorts. Vi prøver at klippe her omkring, og så ser vi, hvad der sker. Så fik jeg klippet også nogle shorts her. Jeg vil sige, at de er nok lidt mere hygge shorts, end jeg kommer til at gå i de her shorts. De sorte blev måske heller ikke så meget lige mig, når jeg er lidt indrømme. Men t-shirtsene blev jeg rigtig glad for, og sweatshirten også. Og så kommer jeg nok også til at bruge dem her bare som hygge shorts. Mika har stået for aftensmaden i dag, og se lige, hvor lækkert det er blevet. Vi har noget kød her, vi har salat, og vi har dækket champignon. Tag for jer! Baby. Skål i mad. En lille update fra os af, vi sidder og kigger på rejser. Nu kan man nemlig begynde at rejse igen, og det er lovligt. Og så får vi altså også lyst til det. Så får vi bare lyst til det. Vi kigger lidt på en rejse til Malaga, og jeg er rimelig træt, og jeg skal rimelig tidligt op i morgen. Så det var lige en lille update, og klokken er faktisk 9:30 nu. Måske skal vi lige snart have en snack. Kan vi have en is, Mika? En lille bitte is? Ja. Yeah. Hvad for en slags is? En isbog. Har du ikke lyst til det? Nej, vi har da også de der. Er der flere af dem? Er der en kæmpe eskimo til dig? En kæmpe eskimo til mig. Ej, hvor luksus.
Nej, lige nu der kigger vi på det her hotel, og vi er faktisk lige ved at booke vores ophold, så hvordan har du det med det? Altså, det jeg tjekkede ved hotellet, det var, om den var tæt på en McDonald's. Og det var det. Det var det, så lad os gøre det. Så lad os gøre det. Ej, prøv at gå tilbage. Skal vi bare gøre det, eller hvad, Mika? Ja, lad os gøre det. Nu er vi så i gang med at bestille her, og vi bestiller fra den 13. august til den 21. august, og det bliver 17.000 kroner. Woo! Det bliver godt. Prøv lige at overveje, hvor pænt det er. Det er ikke ofte i ens liv, man gør det her for så mange penge. Men altså, vi tænker altså at filme nogle gode videoer og sådan noget. Det er jo en business holiday, ikke? Det er det jo. Så det skal nok blive sjovt, og I skal glæde jer til at se vlogs. Vlogs, videoer, billeder derfra. Så 13. august, here we come, Spain. Here we come. Spain and Malaga, let's go to the beach, bye bye. Overvej lige, at det var en spontan idé, jeg fik i dag. Jeg var sådan, alle rejser bare nu-agtig, følte jeg. Og så var jeg sådan, skal vi ikke også bare gøre det? Og så var jeg sådan, nej, du gør det lidt for hurtigt lige nu. Ja, og så var han sådan, ej, du er lidt for spontan. Nu sidder vi her og bestiller. Jeg elsker vores liv, min skat. Jeg elsker også vores liv. Mika, vi skal i seng. Hvad laver du? Mika skal altid have et eller andet lille snack. Jeg har næste knækbrød med ost og marmelade. Ja, jeg spiser den her nu. Nej! det var virkelig en basslyd, der ville noget af det der. Vi er på vej i seng, når Mika lige er færdig med at spise sit knækbrød der. Klokken er blevet 11:30, og jeg er super duper træt. Mika har jo sovet hele dagen, så han er vist ikke så træt. Ej, han har bare lige fået lidt længere ned, end hvad jeg har. Jeg snakker over. Jeg elsker, at jeg altid begynder at gøre sig tænder, når jeg skal til at snakke. Det er det dumme søvn. Noget, I skal huske, når I børste tænder, det er, at I skal herned, hvor I næsten er ved at brække gas, det ser min tande af i hvert fald. Ja, yeah, I know. Nu har jeg bare tandpasta skum ud over det hele. Okay, vi vil gerne sige godnat. Kom her, Mixen. Godnat med jer. Håber, I har det godt derude. Og så må I lige huske at tjekke de her produkter ud, hvis I har lyst til det, og deltage i min konkurrence. Og så ses vi bare lige om lidt igen i min næste video, eller på vores næste video, Shazamika-kanalen. Ha' det godt, og så ses vi bare. Pas på jer selv. Hej, hej. Møs, møs.